Hej og velkommen til. Mit navn er Signe, og jeg skal i dag vise jer, hvordan I går ind og sætter en konkurrence og en rabatkupon op. Hvis der kommer spørgsmål undervejs, så skal I være hjertelig velkommen til at benytte jer af chatfunktionen, der I finder ude i jeres højre side. Og så tager vi dem til sidst her på webinaret. Som sagt, så er det omkring konkurrencer og rabatkuponer i dag, og der skal I logge ind på den, der hedder deskvulf.net, som jeg har fundet frem her. Så der starter vi egentlig bare med at logge ind med vores brugernavn og password. Sådan der. Så rammer vi kontrolpanelet herinde, og jeg vil starte med at vise jer, hvordan I går ind og ændrer i en konkurrence og sætter den op. Det gør vi over i venstre side, hvor der er en menu. Så er der et felt, der hedder Facebook-faner, og der klikker I. Her der får I en oversigt over alle de Facebook-faner eller applikationer, som I har adgang til. Og nogle af dem ligger naturligvis online, og andre ligger offline. Det kan I selvfølgelig også se herovre i højre side. Dem, der står publiceret, det er dem, der ligger online lige nu. Som sagt, det er konkurrencen, vi skal starte med. Og der går vi egentlig bare ned og finder den tab, som det nu drejer sig om. Og jeg vælger konkurrence her. Holder jeg musen indenover uden at gøre noget, så dukker der en redigeringsknap frem lige nedenunder. Og den klikker jeg på. Godt. Så er vi herinde. Det allerførste, som jeg klart vil anbefale, at man gør, det er, at man lige tjekker, at konkurrencen ligger offline. Det vil sige, at den ikke ligger fremme på Facebook-siden. Og det kan I se herover i jeres højre side, under den fane, der hedder, eller det felt, der hedder publicer. I kigger på status, og så står der publiceret. Det vil sige, at den ligger på jeres Facebook-side lige nu. Jeg vil anbefale klart, at man går ind og lægger dem som en klade, altså man gør den offline, mens man redigerer i konkurrencen. Måden jeg lægger den offline på, det er, at jeg trykker rediger. Så dukker der en drop-down ned, hvor der står publiceret med en knap med sådan 2 pile. Der klikker jeg, så trykker jeg klade og trykker OK lige ved siden af. Det jeg så gør, det er at gå ned på den orange knap hernede, hvor der står opdater. Og lige så snart den er tænkt færdig, så er Facebook-fanen, altså konkurrencefanen, fjernet fra Facebook-siden. Det vi så gør, det er, at jeg gerne vil ind og have rettet den her konkurrence naturligvis. Jeg starter med, at jeg egentlig godt vil have et logo på med virksomheden, med ens virksomhed. Så det jeg gør, det er, at jeg klikker på selve billedet. Så bliver den blå, så klikker jeg lige en gang mere. Så dukker der to ikoner op, kan man sige. Og for at slette det, der er her nu, så klikker jeg på den røde. Så forsvinder billedet. Jeg vil så gerne have mit logo ind. Så det jeg gør, det er at gå op heroppe, hvor der så tilføj billeder eller fil. Der klikker jeg. Så har jeg 2 muligheder. Jeg har mulighed for at uploade et billede, som jeg har liggende på min computer. Eller jeg har mulighed for at gå ind i mediebiblioteket. I mediebiblioteket, der ligger der de billeder, som jeg tidligere har brugt i min Facebook-faner. De bliver alle sammen lagret herinde. Jeg vælger så logoet, som jeg har tidligere brugt, og går ned i højre hjørne og siger indsæt på siden. Sådan der. Herinde skal det lige siges, det er alt det visuelle, som man kan se herinde. Det vil sige en kort præsentation af, hvad går konkurrencen ud på, hvad kan man vinde, hvor længe kører den, og naturligvis også med logo og billeder. Det er altså herinde. Resten, det tager vi bagefter. Vi skal altså ind og have lavet konkurrencen, og måden man egentlig ændrer det på, det er faktisk bare at klikke i det og sletter det, præcis som det er i et Word-dokument rent faktisk. Så vi sletter det, og så siger vi vind en middag for 2 personer.
Her kan det være, at man vil have et nyt billede på. Igen, man klikker rent faktisk bare på det, og sletter det. Og så går jeg igen op, hvor der står tilføj billede eller fil. Igen, som I kan se her, jamen, så kan man jo vælge at bruge nogle af de billeder, man allerede har brugt tidligere, eller jeg kan gå ind og uploade et nyt. Det vælger jeg så at gøre her. Jeg vælger det der billede for eksempel. Så bliver det helt automatisk lagt ind i mediebiblioteket, så på et senere tidspunkt, hvis jeg vil ønske at genbruge billedet, så ligger det altså klart herinde. Men jeg vælger så at bruge det her, og man kan se, at man har valgt billedet ved, at der kommer en blå ramme rundt om. Og så siger jeg faktisk bare igen, indsæt på siden, nede i højre hjørne. Så dukker det frem der. Herude, der står der bare svar på spørgsmål og udfyld formularen. Så er du med i konkurrencen om at vinde et gavekort. I og med, at det ikke er et gavekort længere, jamen så kan man vælge at slette det her. En middag for 2 personer. Man kan jo naturligvis gå ind og ændre alt det her, så hvis man vil skrive det på en lidt mere frisk måde, eller en anden måde, som man har lyst til, jamen så har man altså mulighed for det. Hernede, der skriver man, hvor lang tid konkurrencen den løber. Og vi siger, at vi lader den køre til den 30. juni 2014. Vinderen vil få direkte besked. Det er rimelig standard. Det gør man som regel. Konkurrencebetingelserne er også rimelig standard. Det skal man ikke pille ved. Medmindre man har nogle andre konkurrencebetingelser, man gerne vil have skrevet med, så kan jeg vise det bagefter, hvordan man går ind og retter det. Og ellers så er det rent faktisk bare om at gå op og sige gem klage. Det der så er ved det, det er på stort set alle vores applikationer, specielt sådan noget som konkurrencer og rabatter osv., der vil jeg klart anbefale, at man går ind og sætter en fangate på. Det vil altså sige, at hvis jeg går ind og synes godt om jeres, eller hvis jeg går ind og skal deltage i jeres konkurrence, så skal jeg synes godt om først. Så nu kigger vi bare lige først her. Sådan her ser den altså ud, uden en, eller med en fangate selvfølgelig. Den er der her. Så man bliver mødt af den her fangate, og så skal man like, for at kunne deltage i konkurrencen. Hernede under fangate, der kan I selvfølgelig se, om der er fangate aktiveret eller ikke aktiveret. Og jeg vælger selvfølgelig, at der skal have fangate på. Jeg kan også vælge at gå ind og vælge en anden farve. Hvis man ikke vil have den sorte standardfarve som slør, jamen så kan man altså trykke på den lige ved siden af, hvor der står vælg farve. Og så kan jeg vælge lige præcis de nuancer, som jeg nu gerne vil have. Måden jeg egentlig gemmer det på, det er bare lige at klikke ud. Bare klikke et eller andet helt vilkårligt sted. Og så gå op og sige gem klage. Man kan naturligvis også, hvis man gerne vil have en anden baggrund på selve applikationen eller selve konkurrencen, så har man altså også mulighed for det. Det gør man herover, hvor der står baggrund. Herover i højre side. Der trykker man egentlig bare igen på vælg farve. Og så dukker der igen sådan en farvekode op, hvor man kan vælge en ny farve. Og igen, jeg klikker bare et helt vilkårligt sted, så det forsvinder. Og så siger jeg gem klage. Jeg kan naturligvis også gå ind og få et nyt, få et nyt fan-ikon på, hvis man ikke ønsker den her grønne farve. Måden man gør det på, det er igen, du trykker bare på selve ikonet. Og her, der dukker dem op, som man tidligere har brugt. Nu vælger jeg for eksempel bare den, der hedder vind. Så går jeg ned og siger indsæt Facebook fan-ikon. Sådan der. Så ændrer den sig, og så siger jeg igen gem klage. Sådan der. Det er sådan set det visuelle, som man gør herinde. Det der så er ved det, det er naturligvis, at man skal ind og have stillet et spørgsmål, så kunderne derinde kan svare på spørgsmålet, og
udfylde sine svarmuligheder og sine oplysninger, både mail og navn. Der hvor vi gør det, det er, at vi går ned i den, der hedder over igen i menuen i venstre side. Så trykker vi på den, der hedder formular. Klikker vi på den. Sådan der. Og igen, så kommer der en oversigt over de applikationer, som vi nu har adgang til. Igen, vi er i gang med at rette i konkurrencen, så det er naturligvis konkurrencen, vi skal gå ind på. Igen holder jeg bare musen inde over, der hvor der står konkurrence. Og så siger jeg bare redigere. Herinde, der er der en oversigt over det tidligere spørgsmål, man har stillet. Jeg vil selvfølgelig gerne rette det, så det bliver en ny konkurrence. Måden jeg retter det her på, det er egentlig, at jeg bare klikker faktisk i feltet. Så går jeg herned, hvor der står feltlabel, og det er altså selve spørgsmålet, der står her. Det retter jeg til, hvornår er det fars dag. Hernede, der skriver jeg mine svarmuligheder. Vi siger 1. januar, så siger vi 5. juni. Og så hvis jeg gerne vil tilføje et svarmulighed, jamen så trykker jeg egentlig bare på plusset herude, så dukker der en mere op. Og så siger vi 24. december. Man kan tilføje så mange svarmuligheder, som man har ude og lyst til. Og hvis du vil slette svarmulighederne, jamen så klikker du egentlig bare på minuset herude. Sådan der. Så gør vi det, at vi går ind og siger opdater formular. Fornavn og e-mail, og jeg accepterer konkurrencebetingelserne, de er faste herinde, så dem behøver I ikke gå ind og rette ved. Der er selvfølgelig også nogen, der ønsker, at man skal have mulighed for at tilmelde sig til nyhedsbrevet, når man går ind og deltager i sådan en konkurrence her. Og det vil jeg lige vise også, hvordan man gør det. Herover i jeres højre, eller på jeres højre side, hvor der står standardfelter, der skal vi ind og bruge den, der hedder checkboxe. Så klikker vi bare en enkelt gang på den, og så dukker den op hernede. Det vi så gør, det er, at vi klikker på den, og så siger man så, ja tak til nyhedsbrev. Og hernede, eller man kan måske skrive, jeg accepterer nyhedsbrev. Og hernede, i og med at det kun skal være et felt, det skal kun være en ja tak, man skal kunne klikke af, hvis man ønsker det, så kan vi jo lige slette de andre. Så vi skriver ja tak, jeg vil gerne modtage nyhedsbrev. Eller hvad det nu er, man har lyst til at skrive herinde. Så gør man egentlig bare det, man siger opdater. Og således kan man tilmelde sig til nyhedsbrevet. Man kan selvfølgelig også gøre det, at man kan rykke rundt på dem. Så hvis man gerne vil have, at den skal være lige under eller herop, det er sådan set helt op til en selv, hvor man kan lægge den. Nu vælger vi at lægge den her. Og igen, opdater. Så går vi tilbage til Facebook-fanen lige for at se, hvordan det ser ud. Altså op under Facebook-faner, som vi var før. Og konkurrence og redigere. Så kan vi lige gå op og se, hvordan den ser ud nu. Og så ser den altså sådan her ud. Det kan måske godt være, at man tænker, ej, hvor det var, jeg synes måske billedet er en smule for stort. Måden man kan gå ind og rette det er at lige gå tilbage. Og så egentlig bare klik på billedet. Klik på det en gang mere, så felterne her kommer op. Så tager man det første ikon, det der ligner et lille maleri. Og herinde, der står der størrelse. Der kan man så vælge at gøre det mindre. Sådan der. Gem kladet. Og preview. Sådan der. Så ser konkurrencen således ud.
så var det, at hvis man ønskede at redigere i konkurrencebetingelserne, så har man selvfølgelig også mulighed for det. Der går man igen ud på Facebook-faner, og så lige under selve konkurrencen, der ligger konkurrencebetingelserne. Og der trykker du egentlig bare redigere. Så kommer konkurrencebetingelserne herop. Så kan man tilføje, når du accepterer konkurrencebetingelserne, modtager du automatisk vores nyhedsbrev. For eksempel. Og så siger opdater. Så er det blevet helt automatisk til en konkurrencebetingelse, at man altså skal acceptere nyhedsbrev for at være med. Så går vi tilbage til Facebook-fanen, for så er vi sådan set klar med at lægge den online. Det vi gør, det er, at vi går ind igen og siger rediger. Og måden vi så lægger den online, det er simpelthen bare, at vi går herover igen i højre side og trykker på den orange knap, hvor der står publicer. Sådan der. Så er Facebook-siden, eller Facebook-konkurrencen rent faktisk online. Vi kan jo lige gå ind og tjekke det inde på herinde på Facebook-siden. Sådan der. Det kan måske være, at nogle af jer tænker, at den her ser lidt anderledes ud end jeres virksomhedsprofiler. Det er egentlig Facebook, der er i gang med at opdatere samtlige virksomhedsprofiler, der er derude, for at give den et nyt design. Så hvis I ikke allerede har fået det her design, så får I det altså meget, meget snart. Det der er ved det, det er, som I måske kan se, så selve applikationerne, altså de her firkanter, de lå normalt heroppe. Nu ligger de her under flere. Nogle af dem, et enkelt kan ligge her, og ellers så ligger de hernede på siden. Som I kan se her, jamen så ligger konkurrencen her, så jeg klikker på konkurrencen, og så dukker den simpelthen frem her. Så kan jeg være med her. Hvis man gerne vil have konkurrencen til at ligge oppe og som den første, når vi går herned, hvis man gerne vil det, så kan man altså gå op, der hvor der står flere, klik på den, gå ned og sige administrer faner, og så finder man konkurrencen, og så trækker man den bare op, der hvor man gerne vil have den til at ligge. Jeg vil gerne have den til at ligge øverst, og så siger jeg egentlig bare gem. Og nu ligger konkurrencen der, og den ligger også øverst her. Det jeg så meget, meget gerne vil gå ind og vise, det er, at selvfølgelig når man laver en konkurrence på sin Facebook-side, så er det naturligvis vigtigt, at man ligesom promoverer det over for sin likebase og sine kunder, at man har en konkurrence kørende, sådan så de er klar over det. Og til jer, der ikke er klar over det, det er, at de her applikationer, som man har til rådighed gennem os, det er egentlig, at dem har folk med smartphones og tablets ikke mulighed for at se. Det vil sige, hvis jeg logger på med min smartphone, så kan jeg ikke deltage i den her konkurrence. Det man kan gøre ved det, det er, at vi kan gå ind og tage det mobilvenlige link. Det mobilvenlige link kan man finde 2 steder. Det ene, det er inde på selve konkurrencen her. Bare egentlig kopiere det. Eller inde på selve Facebook-faner. Med oversigten her, der ligger de også alle sammen her, som I kan se. Sådan der. Det jeg så gerne vil, det er, at jeg vil naturligvis gerne ind og skrive omkring konkurrencen. Så det jeg gør, det er, at jeg skriver, lige nu kan du vinde en middag for 2 personer. Det eneste du skal gøre er at klikke her for at deltage. Og så simpelthen sætter linket ind. Og så kan man jo lige stille et aktiverende spørgsmål. Hvem vil du tage med, hvis du vinder? Sådan der. Så kan man gøre det, at man lige kan smide et billede med op.
Det kunne for eksempel være det billede, vi brugte på selve konkurrencen. Sådan der. Og så slår man op. Så er folk faktisk klar til at bare klikke på linket, og så kan man deltage. Jeg kan se her, der er et spørgsmål for Kasper. Vi kan lige tage det med det samme. Kasper stiller spørgsmål om man godt må gøre det til en konkurrencebetingelse, at man skal tilmelde sig til nyhedsbrevet. Og det må du gerne. Der er stort set alle steder, hvis man ser en konkurrence på nettet om, at man kan vinde en tur til Las Vegas for eksempel, så under konkurrencebetingelserne, så siger man ja til, at man må modtage mails og blive ringet op i diverse telefonselskaber og tv-selskaber osv. osv. Det er præcis det samme, det gælder her, så ja, det må man gerne. Godt. Vi har lagt konkurrencen online, og hvis vi lige går tilbage her en gang, så vil jeg lige ganske kort lige vise jer, hvor man kan se, når folk de har deltaget i en konkurrence. Det er simpelthen under formular, og så er det under udfyldelser. Og nu er det så det her, det er en gammel konkurrence, skal lige herop. Det man så gør, det er, nu går vi lidt tilbage, det gik måske for hurtigt. Her, når vi kommer ind på udfyldelser, så kan det være, at det står på en anden applikation, end hvad man egentlig skal ind på. Så her for eksempel står den på den, der hedder Dealwolf. Vi skal selvfølgelig over på konkurrencen. Så går man egentlig herover, hvor der står skift formular, over i højre side. Og så går man egentlig bare ned og vælger konkurrencen. Og her kan man så se de udfyldelser, der nu har været. Det var en tidligere konkurrence, som vi lavede. Og det der er ved det, det er, man skal helst ikke blande spørgsmålene eller de to eller flere forskellige konkurrencer sammen. Det er også sådan, for eksempel, nu har jeg deltaget i den tidligere konkurrence, men hvornår er det fars dag? Det er den nye konkurrence, jeg lavede, og 24. december, det var det gamle svar på den gamle konkurrence. Så derfor så kan det også godt blive mixet en smule op. Det der er også ved det, det er, at jeg kan ikke få lov til at gå ind og deltage i den nye konkurrence, fordi jeg deltog i den gamle, så længe dit navn står herinde. Så selvfølgelig, inden man vælger at lægge en konkurrence online, vil jeg anbefale, at man lige går ind og sletter udfyldelserne her. Må man gøre det, det er, at man trykker på den der øverste op, her hvor der står ved siden af user IP, går op og klikker på den, og så bare siger papir-K og udfør. Sådan der. Så er sådan helt clean, så man er klar til at kunne få de nye udfyldelser. Så hvis jeg nu går ind og deltager i konkurrencen, hvornår det er fars dag, det er 5. juni. Sådan der. Og ja tak, jeg vil gerne modtage nyhedsbrev, og ja tak, jeg accepterer konkurrencebetingelserne. Sådan. Så dukker den her op, hvor jeg blandt andet læser konkurrencebetingelserne, men så har jeg også mulighed for at gå ind og dele det her med mine venner. Så jeg kan skrive, måske hvis jeg gerne vil have min mor med for eksempel, så kan jeg gå ind og skrive, se her mor, og så tag min mor. Og så deler jeg det op, og så deler jeg det også på hendes væg. Så har hun også mulighed for at gå ind og deltage, så vi har flere lodder i konkurrencen. Så går vi lige tilbage en gang til selve CMS-systemet her, for så vil jeg lige vise jer, at jeg har deltaget. Igen, vi går ind på formularer og udfyldelser, og så går vi igen over i højre hjørne og siger skift formular og konkurrence. Bum, så kan man se her, at jeg har været inde og deltage, og jeg har også svaret rigtigt. Man kan se, hvilken IP-adresse jeg sidder på, hvilket svar jeg har stillet, mit navn, mit efternavn, min e-mail, og hvornår jeg har sagt ja tak. Det der så er ved det, det er, når man skal ind og finde en vinder. Når konkurrencen er udløbet, så skal man ind og finde en vinder. Det man kan gøre, det er
Man kan selv vælge. Man kan simpelthen bare gå ind og lukke øjnene nærmest og gå ind og sige, ja tak, jeg vil gerne have den, der skal vinde. Eller man kan lave noget andet. Man kan lave det som en rigtig lodtrækning. Desværre så kan vores CMS-system ikke gå ud selv og vælge en vinder. Men der vil jeg henvise til den hjemmeside, der hedder random.org. Herinde, der kan I egentlig skrive, hvor mange. Jamen der er i hvert fald en, der har deltaget, og der er der måske 50 i alt, der har deltaget. Så siger man egentlig bare generate, og så siger den nummer 44. Så er det egentlig bare om at finde nummer 44 på listen, som der har deltaget. I og med, at sådan noget som e-mailadresser, og specielt sådan noget med dem, der har tilmeldt sig til nyhedsbrevet, dem skal vi selvfølgelig gemme. Og måden vi går ind og gør det på, fordi igen, vi sletter jo de her udfyldelser, lige så snart konkurrencen er afviklet. Så husk endelig at gemme jeres ting herinde, og jeres udfyldelser for kunderne. Måden I gør det på, det er egentlig bare igen over i menuen, hvor der står formular, og så går I ned i den, der hedder importer eksporter. Så vælger vi en formular, og vi vælger konkurrencen. Og det jeg så gerne vil bruge, der er mange af tingene, som der ikke rigtig har noget at sige, og vigtigt for mig at vide. Så det jeg gør, det er, at jeg vil gerne have svaret, jeg vil gerne have fornavn og efternavn, jeg vil gerne have e-mail, og jeg vil gerne have ja tak, jeg vil gerne modtage nyhedsbrev. Og så går jeg egentlig bare ind og siger download exportfil. Så får jeg den gemt på min computer, og så herindefra, så kan jeg jo åbne det Excel-ark eller CSV-fil, eller hvad det er, man gemmer det som. Og så har man mulighed for at kunne se alle dem, der har tilmeldt sig til nyhedsbrevet, samtidig med, at man kan se alle dem, der har svaret rigtigt. Kommer man til at se derinde. Lige så snart det er gjort, jamen så kan man jo passende gå ind og slette selve udfyldelserne igen, som jeg viste jer før. Og så kan man jo egentlig annoncere vinderen på Facebook. Er der nogle spørgsmål lige nu her til konkurrencen, så kan vi lige tage det med det samme. Det ser ikke sådan ud, men igen, vi tager jo alle spørgsmål. Der er en her. Jeg får et spørgsmål her om når jeg downloader, om så jeg kan se deres e-mail. Hvis du tænker på at downloade altså alle udfyldelserne, så kan du godt, hvis du går ind og vælger at sige, at jeg vil gerne til e-mail, og det er klart, det skal du. Så jeg kan lige prøve at vise det igen. Under formular, importer, eksporter, og vælger jeg formularen, og jeg vælger konkurrencen. De her ting, som jeg hakker af her, det er det, jeg kommer til at kunne se på i den her fil, som jeg downloader. Så hvis jeg vælger e-mail, så vil jeg kunne komme til at se deres e-mail. Så selvfølgelig skal man altid hakke den af. Godt. Så vil jeg gå videre og vise, hvordan man sætter en konkurrence op. En rabat op. Det er igen over i menuen, og trykker på Facebook-faner. Og alle Facebook-faner. Og så går vi ned og siger rabatkupon. Det jeg så gør, det er igen præcis det samme som konkurrencen før. Siger rediger. Og herinde, der har jeg allerede mit logo, det vil jeg egentlig gerne beholde. Og jeg vil selvfølgelig gerne lave en ny form for rabat, man kan få. Så det jeg gør, det er, at jeg siger i stedet for, få 20% rabat på dit næste køb. Sådan der. Det man så kan gøre, det er, at man kan vælge at sætte sådan en timer på. Det vil sige, at der er sådan en, der tæller ned til, hvornår rabatkuponen den udløber. Og lad os antage, at den udløber, skal vi sige, den 30. juli for eksempel. Det er altid året, måneden og datoen. Her så skal man selvfølgelig gå ind og tilpasse selve teksten. Så det er lige nu kan du få 20% på dit næste køb.
Sådan der. Man kan selvfølgelig også vælge at skrive flere ting, end hvis den er det. Det der så er ved det, det er selvfølgelig, at man kan endnu en gang gå ind og skifte billedet. Sådan der. Og jeg går igen op i den, der hedder tilføj billede eller fil. Og så vælger jeg bare et eller andet vilkårligt, som jeg synes, der lige passer til. Sådan der. Og i og med, at vi har sagt den 30. juli herop, så skal vi naturligvis også lige rette det her. Sådan der. Godt. Igen på præcis samme måde som før med konkurrencen, der har I altså også mulighed for at gå ind og skifte baggrundsbillede. Det var igen hernede i jeres venstre side, hvor I går ind og siger baggrund. Vi tager en lille. Og så siger man egentlig bare opdater. Der er naturligvis også fangate på denne her. Det faktisk er det præcis det samme som med konkurrencen før. Så kan vi jo gå op og se, hvordan den ser ud nu. Så ser den sådan her ud. Så kan vi så se igen, at billedet er alt for stort. Det går vi igen ind og ændrer ved at klikke på billedet. Og så trykker på det første ikon her. Og lukker ned. Så prøver vi igen. Og så prøver vi lige at tjekke, om det ikke skulle være blevet bedre. Nogle gange skal man lige sidde og lege lidt med det. Men til sidst så finder man altså også den. Det var en lille smule bedre. Jeg kunne egentlig godt tænke mig, at det blev en smule mindre, og så måske få sat en lille ramme på. Så jeg klikker på det igen. Og så gør jeg det mindre. Og opdaterer. Hvis jeg så gerne vil have en ramme på, så klikker jeg faktisk på det igen. Og trykker på samme billede som før. Og så siger jeg så, avancerede indstillinger klikker jeg på heroppe. Her der er der så en, hvor der står ramme. Hernede. Og der plejer jeg at skrive 2 på. Der skriver jeg 2. Og så siger jeg opdater. Så kommer der en lille ramme på. Og så kan jeg jo gå op og se, hvordan det ser ud. Sådan der. Så er selve rabatkuponen faktisk klar. Så vi kan egentlig bare sige opdater, og så ligger den faktisk på siden. Det der så er ved det, det er en vigtig ting, inden man helt går i gang med at programmere den, faktisk også inden man lægger den ud. Det er, at kunderne, når man laver en rabatkupon, så er det jo en rabatkupon, som kunderne får tilsendt på en e-mail. Og den skal man naturligvis også lige gå ind og lave. Og det gør man under formular, og så siger man igen bare formular. Sådan der. Vi går så ned i rabatkuponen, og så holder vi musen igen indenover, og så kommer der sådan en drop down ned, og så går vi ind og trykker på den, der hedder e-mail notifikationer. Sådan der. Herinde der er der 2 muligheder. Den ene det er selvfølgelig at lave den her kuponkode, som kunderne skal modtage. Og det er den, vi lige går ind og laver først. Det er så den, der hedder bruger notifikation. Så der går vi ind og siger rediger. Sådan der. Det man så skal, det er at skrive sit firmanavn her. Så vi skriver selvfølgelig bare Deskulf, lad den stå som den var før. Og kuponkode til Deskulf AS. Hernede så står der så, tak fordi du udfyldte vores Facebook-kupon. Denne e-mail er din værdikupon. Så kan man gå ind og lave et nyt kodeord fra gang til gang, hvis det er det, man ønsker. Så nu siger vi for eksempel sommer 1, 2, 3, 4. Og så skal man naturligvis tilpasse den efter, hvad man er. Så hvis det er en restaurant, man har, så kan man sige, kom ned, vis den her restaurant, når du kommer ned. Eller hvis det er en webshop, man har, så skal man selvfølgelig skrive, tast jeres kode i webshoppen. Eller hvis det er en fysisk butik, man har, så skriv, gem den her e-mail og vis den, når du kommer ned i butikken. Så der skal man lige tilpasse den alt efter, hvad der passer til en selv. Og så igen,
skriv, hvornår den udløber, og der lavede vi til den 7. måned, og det var 2014. Og så en god ting, hvis det er et produkt, man har sat tilbud på. Ikke bare hvis det er sådan 20%, men hvis det er et specifikt produkt, man har sat tilbud på, så er det en rigtig god idé at skrive, at værdikuponer gylde, så længe lager haves. Fordi så er man ligesom sikker på, at folk de er lidt hurtigere om at komme ned og bruge den. Og så er det egentlig bare en venlig hilsen. Man kan vælge at skrive sit eget navn på. Det behøver man ikke, men i hvert fald bare sin virksomhed. Og sådan der. Og så eventuelt et link ind til ens hjemmeside, hvis det er det, man gerne vil. Sådan der. Og så går man egentlig bare ind og siger opdater. Hernede. Sådan der. Så er den faktisk opdateret. Der er en anden mulighed også. Det er, at man kan vælge at modtage en mail på jeres egen mail, hver gang der er en kunde, der går ind og trækker sådan en rabatkupon. Nogle synes det er rart at have, andre synes det er lidt ligegyldigt, i og med man kan jo gå ind og se det herinde også. Men i hvert fald, måden man gør det på, hvis man ønsker at have sådan en mail hver gang, det er, at man trykker på den, der hedder admin notifikation og siger rediger. Og herinde, der er det eneste, man egentlig skal gøre, det er faktisk bare at skrive sin egen e-mail her. Resten bliver udfyldt helt automatisk. Så det kan vi lige gøre. Sådan der. Og opdater. Det man så lige skal være opmærksom på, det er, hvis vi lige går tilbage. Det er, at som I kan se her, hvor der står bruger, så er den grøn. Og når den er grøn, så er den aktiv, det vil sige, at kunderne modtager den her mail. Lige nu, så vil jeg aldrig nogensinde få en mail, når kunderne går ind og trækker den her rabatkupon, i og med, at den er grå. Så den skal vi bare lige trykke på en enkelt gang, så bliver den grå. Eller grøn, selvfølgelig. Og så er den aktiveret. Er der nogle spørgsmål til enten rabatkuponerne eller konkurrencen? Jeg får et spørgsmål her, der lyder på, hvordan kan jeg se, om folk har trukket med rabatkupon? Det er et super godt spørgsmål. Vi går lige ind og kigger på det en gang mere. Det er igen under formular. Og så er det under udfyldelser. Og så går jeg egentlig bare herover, hvor der står skift formular. Og så siger jeg rabatkupon. Og så dukker den op her, alle dem, der har deltaget. Nu er der så ikke nogen, der har deltaget endnu, men, eller trukket kuponen endnu, men det vil dukke op her. Er der ellers andre spørgsmål? Lige mens vi venter på at se, om der kommer flere spørgsmål, så vil jeg egentlig bare sige, hvis I har lyst til at se eller gense det her igen, jamen så bliver det her webinar lagt online inde på vores support site, support.deskult.net. Og ellers har vi en masse andre videoer derinde, som der også viser præcis, hvordan man går ind og lægger konkurrencer og rabatkuponer op. Ellers så vil jeg klart anbefale jer, at I holder øje med vores support site. Der kommer løbende nye webinarer hele tiden, som I kan gå ind og tilmelde jer. Men det ser umiddelbart ikke ud, som om der er nogle spørgsmål. Så jeg vil egentlig bare sige tusind tak, fordi I gad at se med. Og så vil jeg ønske jer en rigtig, rigtig dejlig weekend, når I kommer så langt. Hej igen.